Jeg fra Bananrepublikken. Ja, jeg var lille og sulten, men nu dræber jeg midten. Jeg var fattig og mager, nu har jeg damer på pikken. Kæmper hosene så store røv, at den standser trafikken. Flygtet fra borgerkrig, det er derfor jeg stammer. Prøver at ramme en milliard, ligesom Steinbacher. Kunne aldrig drømme om at stå derude i regnen i frakker. Vil hellere sidde i en nær, så køb der salget for pakker. Ligesom DER, stopper hård hvid var. Ligesom DER, stopper hård hvid var. Hvis nogen spørger, så ved du ikke, hvor du får det her fra. Hvis nogen spørger, så ved du ikke, hvor du får det her fra. Og vi ruller med et stort slæng sammen med Stig Vast. De der sorte penge, de bliver hvidvasket. Blod på min Kristi er roser på din ligkist. Politiet henter mig, nu er jeg spærret ind. Sidder i en isocelle med et havsend. Velkommen. Nu vil du fortælle, hvad vi laver nu? Ja, vi står i kø lige nu på vej til at komme og sætte vores ting af, så vi kan gå mod og få vores billetter. Ja. Eller vores armbånd. Kan vi se noget? Kan vi se noget, Maria? På kameraet? Ja, i kø. Men vi er der næsten. Ja. Og så skal vi bare igennem det mest forfærdelige af det hele, og det er at gå med det hele. Ja, og vi har lort. Man kan ikke engang se det. Vi ses senere. 6'9" girls wanna drink wine. Tell the man not to waste your time. If the man broke, the man he a joke. So you gotta get loose with the Henny and the Coke. 3, 2, 1. Næsten færdig. Wanna have fun. If the man don't dance, he's done. Tell him move on, get the man gone. Now can I get a Coke with my rum? 3, 6, 9 girls wanna drink wine. Tell the man not to waste your time. If the man broke, the man he a joke. So you gotta get loose with the Henny and the Coke. 3, 2, 1 girls wanna have fun. If the man don't dance, he's done. Tell him move on, get the man gone. Now can I get a Coke with my rum? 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 Can I get a 3, 6, 9 girls wanna drink wine. Tell the man not to waste your time. If the man broke, the man he a joke. So you gotta get loose with the Henny and the Coke. 3, 2, 1 girls wanna have fun. If the man don't dance, he's done. Tell him move on, get the man gone. Now can I get a Coke with my rum? Someone wanna hate, but you can't even contemplate. We all down, the best in town. So you gotta get up to the champion sound. 1, 2, 3, check a fake ID. Shit, you can't even drink with me. You got no plan, so you gotta make room now for the next man. 3, 6, 9 girls wanna drink wine. Vi er downtown. Det står rigtig godt til. Hvad får en status? Vloggen. Hvordan står det til? Status. Ej, der er nu fucking status her, men udover det. Ikke udover det, så kan dem lys frem og film herovre. Film med god mand her. Ja, det så. Kan det passe lige at brække dig på mig? Ja. Vi går videre. Hvorfor er det, du har klippet dig skade på mig? Jeg kan godt lide det, det smager bare hæppigt. Det er billigt. Okay, det er billigt. Ja. Er det rigtigt? Er du rigtig klar? Videre. Hvad laver vi? Jeg er så med Kian. Ja, med Kian. Hvad hedder du, mand? Lenny. Jeg havde også Lenny på mig. Oh my god, for mobil! What the fuck? Nå, hvordan er du? Jeg hedder Lenny. Lenny. Brr, patapim, tralalero, tralala. Brr, patapim, tralalero, tralala. Brr, patapim, tralalero, tralala. Brr, patapim, tralalero, tralala. Brr, patapim. Det er Kian. Daniels lillebror. Det er min første gang på Ros. Jeg har lige taget bong. En bong mere. Har vi en bong mere? Sådan her. Ikke vel. Du skal ikke dræbe ham. Det er første dag. Første dag på Ros, nu vi kan ikke dræbe ham. Men nu over det, så tager en storbror en bong. Ja. Mathias. Hvorfor har du sagt sådan det der? Oh my
vlogge selvfølgelig. Hej. Jeg har lige sovet i... Jeg har lige taget en lille lur. Og jeg er lige kommet. Jeg var main character i Dream City. Styrede sugetårnet, ikke ting. Så... Godnat, Røs. Ses i morgen! Man har lavet big show, man har lavet small show, man har lavet lort, men tro mig det går bro. Optur har altid et formål, siger du på, men i så fald hvorpå? Flot timing, det vil jeg tro dreng. Vi var ude at lave penge i Hobro dreng. Den store runde ting, det er en soldreng. Ikke græd mere, du er en god dreng. Lad dem vide, jeg er klar på en skovtur. Ikke sikker på din mor, giver dig lovtur. Vodka i præng, det er en krogkur. PVC, det er ansigt, den er hård, den er heavy, den er retard. Hvad er det? Det er mit liv, Frank. Er der flere gode ting, du vil hive frem? Vil bare være nøgen i et døgn. Ring til din mor. Halløj. Bentley, Bentley. Jeg er helt op at flyve, hvad er du heldig, heldig. Har det egentlig lækkert, vi er så heldige, heldige. Og hun siger, jeg er lidt sød og super handsome, yeah. Oh my god! Så hold din kæft. Hvad kan I bedst lide? Laks eller tun? Hvad kan I bedst lide, laks eller tun? Hvad kan I bedst lide, laks eller tun? Ej. Altså, laks eller tun? Fuck det hele, mand! Ja, så... Nej! Hallo! Ja. Nå! Ja, der var... Vi går videre. Ja, nej, den kendte jeg ikke. Gå herover. Jeg skal lige... Ej! Hvem er det, jeg ringer til? Hej, mor! Hej, mor! Ja. Nå, så siger I Søm! Jeg kan ikke høre jer! Søm! Lad os se ham der. Hvad skal man... Sikker. Afløb. Men jeg skal ikke tisse nu. Afløb, spål. Bare! He's slam than a motherfucker. Oh, så Mads? Ej. Det er Rosmarie. Ja. Hvorfor siger du det? Bruh. Du skræmmer kameraet. Ej. Kom, vi skal prank hold. Ja, okay. Prank. Hvad skal vi lave pranks? Ikke det der rusiblik. Nej, ikke rusiblik. Det der. Hey, snart til mig. Nej, du skal prank folk. Til vloggen. Hvad skal jeg prank dem med? Præg på skulderen. Nej, det er... Hvad laver man det der fuldstændig? Det er det der, så får man stor pande. Åh. Det er fordi, vi laver en vlog. En vlog. Hvor skal vi hen? Ja. Okay. Okay.
Ej, bobilleder. Vi sælger dem. Det er ikke... Wow! Wow! Sådan! Det gør det. Godt gået! Ja. Nej, mig helt vejen. Det synes jeg, Agnes. Yeah. No, ja. Ja. Nej, det er lidt... Free pigs. Ja. Vi er... Vi tager med du af. Så god lyd. Nej, jeg kan ikke rigtig høre noget. Vi er på, hvad hedder det? Ja. Hoppa! Ja. For the thrill of it. Say that it's love, but to me it's looking counterfeit. I get done with one and move right on to another bitch. Yeah. College educated, she graduated. Any bill she can't front, her parents paid it. The show was far, you the only one with a car out your girlfriends. But being that she's a big fan, of course she made it. Most girls wanna hide the fact that the thrill they chasing, but you just wanna get drunk tonight and fuck someone famous. So I just name a time and a place, and you're game for it. Value player, hotel room, meet you there. Walking on a dream. How can I explain? Talking to myself. Just traveling the world, Will I see you again? trying different drugs and girls. Yeah, We are always Flying running places we for never the been. thrill of it. Always pushing That's what up it's the all hill, about, though. searching for the thrill of it. man, All that's the alone, we are calling out Gang and over out again. everything. Never looking down, I'm just Yeah. tomorrow. What's in front of me? Addicted to champagne. Fuck the room, we buy the whole way. Bitches, I Taylor gang that. They just wanna know where the planes at. Yeah. Wake up drunk, go to sleep fucked up. We both amazed at what we just done. Mixing drinks, knowing we'll regret this. Ain't been asleep yet, room service bringing us breakfast. All this money, darling, what else is left to do? But smoke and enjoy my presidential view. Got a swimming pool in my living room. On stage interviews, tons of sour, let's consume. We are always running for the thrill of it. Yeah. Always pushing up the hill, searching for the thrill of it. Okay. All alone, we are calling out and out again. Never looking down, I'm just ignoring what's in front of me. Addicted to champagne. Fuck the room, we buy the whole way. Bitches, I Taylor gang that. They just wanna know where the planes out. Addicted
det er min majs. Ja, Se, så kommer sådan noget. Så skal du holde mig for sådan en ting. Okay, kom on. Okay, her, stop. Kan I? Hvad gør vi så? Stop. Du er klokken. Han sagde Bloom til mig, det der jeg arbejdede, da jeg var 16 år. Det er lidt varmt. Hvem ejer den her? Ja, mig og Ello, vi prøver lige igen. Blokken vidner tilbage om 2 sekunder. Cut! Ello, vi prøver igen. Vi prøver igen. Vi gør det bedre. Cut! Johnny, her har vi Danmarks største rapper. Okay. Nej, kan det ikke. Jeg prøver det igen. Prøv igen. Næs, han skal lave frø op til håndstand første gang nogensinde. Faktisk ikke engang, fordi Næs gør det forleden. Så. Jeg gør det forleden. Okay, undskyld. Du skal bare hype dem op. Du skal bare hype dem op. Okay, se mit Næs. tøj. Ja. Jeg fik rosen for hele nabokameraet. Yeah. Okay, ja. Okay, Næs. Ja, kom så. Du skal lave din frø, kom så. Ej, hold det kameraet. Hvad siger du? Ej! Ej, ikke vær bange. Sekretær. Ikke det der inden. Ej, det der nu. Ikke det der. What's going on? Vi holder jungle party. Yeah. Hvor fuck er det drengen? Oh my god. Lisa har drukket hende, dreng. Oh my god. Nej, Isa har... Nej, du har ikke. Hey. Oh no. Oh shit. Er du okay? Oh my god. Lad os se her. Hvem giver vi den til? Okay, her, du tager den. Jeg finder med. Ja. Skal have et shot? Andreas skal have et shot? Et shot. Jeg tog også et lige før. Det er okay. Det er fucking fedt. Stikker pølsen. Videre. Herover. Okay, vi går videre. Kom, Line. Hele verden, og du er mega flot.
Der var langt. Jeg kan det. Det er Maria bedre. Også Maria. Hey! Jeg har set den her farve. Hvorfor den farve? Vi laver en vlog. What? Ja. Tag den søndag. Ej. Ja! Det er vloggen. Kom nu lidt. Vlog. Altså, hvad filmer vi til? Det er vlog. Er det vlog? Det er en vlog. Okay, det der sker nu, det er, at jeg kan kraftedeme ikke se det på det lortekamera. Ej, gamle. Okay, det der sker nu, at det er, at Hey! Hey! Hvad status? Han er jo fucking status her. Tror du, det er Facebook-opdatering eller hvad? Tror du, det er Facebook, det her opdaterings fucking status, eller hvad? Hvad status? Du er en grim. Du er fucking grim. Ja, det der kamera fra mig. Det der sker nu, chat. Jeg prøver ikke. Det der sker nu, vloggen, det er, at vi skal se. Nej, vi skal se noget. Jo.
Hej, hello. Okay, ja, forfra. Hello, står for Okay, ja. Hey. Hello. Ja. Hello, står for lækkerhed. Det vi skal se nu, hello. Det er Noah, kom til at lægge en story op på Snapchat. Okay, shorty. Videoen Noah, jeg får lægge op. Vil du se den? Jeg har et screenshot af en video, som Rebecca ikke må se. Hvad? Hvad? Ja, hvad? Ej. Nej. Det var noget. Ved du hvad det var? Det var noget, Nora var kommet til at lægge op uden at lyst til sig. Nej. Hvad har du til det? Hvad har du bare sagt? Nej! Line, han stiller det. Hvorfor? Jeg har lige sådan der. Yeah. Jeg kan lide det der vlog, der bliver rigtig sådan eventyrlig. Wow. Okay, ej. Spændende. Hvad vil han gøre? Oh my god. Ej. Han glæder. Hvad var det, I sagde? Yeah. Se mig lave pitstop på en OK-tank, men er OK ramser jeg i mine tanker. Føler alting sejler, Captain Wavy, har ikke plan om at kaste anker. Har brugt mange kræfter på at læse folk, på at læse kontrakter. Dræbt mig, glem når stormen har lagt sig. Bringer den stadig bare mig og de andre. Og de giver den eller blander min kop. Så pengene de løs mellem fingrene. Og hun er lidt træt af det hele. Skal ikke tænke på de ting, for vi fikser det. Bare lad det ligge, bare lad det være, ja. Se hun har brug for lidt nærvær, ja. Du ved hvor jeg er, ja. Og festen den fortsætter her. Hvor min baddies, hvor min daddies, vi på glattis. Vi helt hammy, har vi flasker, du ved vi har masser. Vi på glattis, vi helt hammy. Dengang da vi lagde postnummer på en sort flex fit os, vi kom op på den livsstil hæftig. Kom i kontrol, mens folk prøver at vælte mit. Sæt din krop på mig, føler mig heldig i dag. Man har heldig i dag. Det er onsdag, og det er den varmeste dag i Danmark i 3 år. Og vi skal ind og se Annika. When I wake up to your voice, now you tell me how you've been feeling. Let's not get out on nothing, scared to be in the picture. Hey girl, you walk like a bitch when I was 10 on the floor. Se hvor vi er kommet ind. Linje til Annika. Ja, se hvor tæt på vi står. Vi skal have et shot. Så fucking stolt. Har I set noget lignende? Det er dejligt. Det er bare dejligt. Hvad laver vi nu? Baby, jeg vil have dig hver dag. Himmelsendt, som du faldt fra oven. Folk de bærer af. Alt hvad du gør, det kunne de lære af. Pludselig endte jeg hjemme hos dine forældre. Prøv at gøre et godt indtryk. Sig det mig, du vælger. Hvor jeg plejer at sige, at jeg ikke skulle bruge nogen. Nu kan jeg se dig for mig i en bil. Min hjertebanken stiger i vest. Vil ikke give slip, når jeg hiver dig til. Hey. Lad mig være din skudsikre bedst. Lad mig bære dine problemer, fordi jeg kun ved dig bedst. Jeg er velsignet, du er min grund til at blive. Føler jeg har vundet i livet. Og jeg er stolt af du miner. Stolt af du den der gjorde mig til den bedste version af mig selv. Hvem vil ikke råbe op, hvis de havde det ligesom godt? Ikke for at blære mig, jeg er bare så fucking stolt. Har I set noget lignende? Kan slet ikke begribe det. Du er den eneste. Det er fordi jeg, og det er fordi jeg er stolt.
kommer de ned. De har været oppe på taget. Yes! De er nede! Fuck, det var godt det der. Fuck, det er godt. Ærligt, det var faktisk sejt. Det var godt, Kasper kunne vise jer, hvordan man skulle gøre det. Hvordan kan du ikke komme ned, Nef? Jeg er skuffet. Jeg skal lige fortælle, hvad vi laver. Hej. Hvad hedder I? Sig lige, hvad I hedder. Det her, det er Revisos Orcabas. Hvad? Revisorkave. Okay. Yes. Hvad skal vi nu? Vi skal til en eller anden æreskoncert nu. Og vi er meget klar. Fuck noget koncert. Og hvad har vi lige været til? Charlie. En eller anden, der slutter af med en rigtig, rigtig god sang. Og hvad er det, man er, når man er fan af hende? Så er man en hvad? Brad. Vi er en Brad. Skål. Okay, lad os lege en leg, der hedder, at man må skyde en person. 1, 2, 3. Jeg ligger sådan her. Og så kommer Rebecca. Og så siger jeg har chose violence i dag. Chose. I have chosen. I hvert fald. I have chosen. Roskilde, jeg kan ikke mere. Og det siger Fabi. Jeg giver op. Chat, jeg brækkede mig så meget i går. Og det var bare mavesyre. Og det sidder der her. Jeg får min telefon tilbage. Den ligger og slapper af, som om den ikke lige har fucking ødelagt min piece. Det er noget. Ødelagt det noget. Piece. Piece? Jeg lå sådan her. Og så kommer der pumper. Jeg siger på telefonen, skal Shut up. Hej, chat. Så vi venter lidt. Rykker mod muren, blikker ned i jorden. Alle de danser på minder i nat. Gulvet er fyldt op lidt tæt på hinanden. Der er lidt for langt til alt det sjov. Jeg ved jo godt, hun kan ikke løfte mit tyn. Jeg kan ikke trække vejret. Så mange blikke jeg vender om. Bange for højden, jeg blev siddende her. Det er som bestige vulkaner i klip, klapsandaler. Måske jeg gør det sværere end det er. Hjertebanken åndende har brug for en hånd, der trækker mig med. Gribe chancen, holde balancen. Måske jeg gør det sværere end det er. Hjertebanken åndende har brug for en hånd, der trækker mig med. DJ'en spiller min sang. Fødderne starter, de lever, de larmer, spreder sig som en steppebrand. Tankerne stopper, kroppen tager over. En stemme, der råber mit navn. Jeg rejser mig, flyver, eksploderer, udbryder. Hvad er det, jeg skal sige? Hvad hedder I? Hvad hedder I? Hold kæft!
Ej, det var lidt... Det skal lidt mere engagement, okay? Vi prøver lige igen. Lidt mere engagement, okay? Vi prøver lige igen. Så er vi i gang med... Kævle. Vi har det første hold herovre. Ej! Okay. Fuck, hvor er det nederen, det der. Fuck, hvor er det nederen. Oh my god. Vi går i gang med... Hvad er der nu? Ej, fuck, hvor snyd. Baby, du må ikke drikke allerede. Vi går i gang med kævle. Og vi er de 2 hold. Og det første hold herovre, hvad hedder I? Og vi har det andet hold herovre. Hvad hedder jeres hold? Okay, jeg har det andet hold herovre. Hvad hedder I? Nej. Og vi har det andet hold herovre. Hvad hedder I? Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Og vi har det andet hold herovre. Hvad hedder I? Hvad hedder du? Hey, er du bare dommer? Team sidelinje. Godt lavet. Er du bare en dommer? Ja. Ja. Okay. Kommer du her tit? Nej, hvorfor? Første gang? Ja. Jeg ved ikke, at der starter endnu. Okay. Så vi har holdt Graham herovre. Og vi har holdt kæft herovre. De er lidt i... hvad skal det for mand? Der er lige pludselig. Hvorfor står I 7 herovre? Og der er 3 herovre? Jamen. Okay. Ej, det passer perfekt faktisk, fordi vi ligger om vores blok, ja. Ja, så vi har faktisk lige en her på sidelinjen her. Hvad så? Hvor er intervieweren? Det er bare mig. Ja. Skal jeg kigge her eller der? Bare på mig. Det er da først naturligt. Kig i kameraet, hvis du vil det, ikke? Ja, lad mig det. Eller det ved jeg ikke. Ja, jeg kigger sådan her. Ja, okay. Hej, nu kommer. Hvad er det for tydelighed? Det er bare sidelinjerne. Er du også sidelinje herovre, eller hvad? Eller er du på holdet? Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det foregår. Ja, okay. Jeg er lige vågnet. Jamen, hold greb med herovre. Ja, nej, hold greb med her. Ja. Spiller kævle. Skal du ikke være med, eller hvad? Jeg tror godt, de kunne bruge nogle ekstra holdmedlemmer. Jamen, du skal jo overveje det nu jo. De starter jo nu. Ja, det kan du ikke rigtig vel. Det er måske. Jeg har et spørgsmål til intervieweren. Hvordan går det nede i din cam? Og er du tilfreds med din cam? Og hvad synes du om med din cam? Ej, gider du lige? Fuck, han ødelægger videoen. What the fuck? Nå, hjemløs. Undskyld! Undskyld! Hvad laver du her? Undskyld! Hvorfor er han i vores cam? Der er nogen, der kender ham til. Ja. Se, det er gode lys. Ja, kommer med. Kommer mere. Er den tom? Nej. Ej, så tag lige noget drik. Let's go. Okay. Let's go. Okay. Let's go. Det er 2 sekunder. Ja, nu går vi. Vi er klar. Ej, den passer med øjnene, de er så blå og flotte. Okay, dejligt. Hey. Ja, nej, lad os bytte. Ej, jeg kan ikke mere lort. Tag. Jo. Okay, her på. Lef, hvad laver du? Au! Hvad skal vi nu? Intet svar. Hvad skal vi nu? Intet svar. Hvad
Hvad skal vi? Ja, nu har fået kølesov, og så drikker han de samme ting som os. Ad. Men nu har man Nej, han gør ikke. Jeg stopper ham. Outside! Hvor? Outside! Det er hvor? Shut down! I was on the roads when Nicky made it. Talk about me, you better hashtag murky. Hashtag murky. Can't chat about speed like my Catman 30. Shout out to my big bro Wiley, that's a bad man from early. I'm a boss man like Kirby, I'm a bad man like Shirley. With a big no how am I scared? Go to office on your power man thing. Come and scat man and shout man there. Shout man down and my shout man gear. Talk about me, you better hashtag problem. Hashtag problem. What's it? Don't ask where I got it. If you can't see the deal, then just be honest. I can never down John Norris. What is this? Fuck the government and fuck. Hvad fanden sker der lige til? Hvad sker der, LH? Hvad laver vi? Hvad er status? Status er, hvor vi må det tage på. Det er ikke mig. Hvad er status? Status er, vi skal snart til Dima. Vesterlige. La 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 la. Og så skal vi se. Og så skal vi til Dima. Hvilken din sang lød du der mest til at høre fra Dima? Måske I Know. Eller Farai. Jeg hader ham. Hvem hader du? Dima. Skal du ikke se ham så? Nej, det var fordi jeg er træt. Hvad skal der så? Ja, også mig, Maria. Det var sammen. Hvad fanden? Har du spildt? Det er ikke det, der griner. Vi skal ud på snakke med nogle folk. Ja. Ja. Skal jeg filme, at du filmer? Jeg er kameramand. Vi skal snakke med folk. Interviewer. Hvad så? Vi vlogger. Hvad er status? Hvad er status? Du bliver ved med at vlogge, hende der. Hallo, sig det. Free Palestine! Free Palestine! Hey! Hvad kan med det? Hvad skal det her? Hvad skal det her? Nej, de gør det uden mod ham. Skal vi vise, hvor Greben er? Oppe i hjørnet? Det er flot. Hej, vlog. Greben! Vis os din bedste dance move. Udderle. Skal det vinde ned fra oppe fra? Hej du oppe af. Du vender den. Glæder du til Dima? Glæder du til Dima? Jeg glæder mig ret meget til Dima. Jeg glæder mig også til Vesterlige. Hvad tror du, han åbner med? Jeg har hørt det før. Nej, Dima. Nå, det ved jeg ikke. Okay, Vesterlige, åbner med. Jeg har hørt det før. Måske åbner Dima med den her. Hvad? Måske åbner Dima med den her. Ja. Det er den hellige træenighed. Sover sammen. Hey! Klokken er 12, og vi skal spille kl. 15:30. Vi vil gerne komme i god tid, så det vil sige, at vi skal faktisk snart i gang. Fucking trætte. Vi har sovet fucking dårligt. Og vi har aftalt, at
lidt over 12, så går vi i gang. Nu ser lige kommet. Er det noget? Jeg ved ikke, hvad jeg skal tilføje. Jeg skal da smile herfra. Vi skal måske til at væk. Ej, Maria vågen, tror jeg. Du vågner igen. Fuck, mand. Hey. Kan I lige forklare, hvor vi er, hvem vi skal høre til vloggen? Vi skal høre hvem? Det siger du. Ja, det er det. Fucking artigt. Men hvad? Og hvor står vi henne? Og vi står i Pytte. Igen, ligesom til Annika. Vi er glade. Rebecca! Rebecca! Sig hej til Blakke! Hej, kom herover. I kan sagt. Oh my god. Skal vi vlogge nu? Hej, Blakke! Hey! Det der sker, det er. Kan det være... Nej, jeg filmer lige dig. Nej, ikke nu, ikke det der. Er det validt? Er det ikke? Det er hård. Ja, det er det nemlig. Nu bygger der hårdt derovre. Det er det altså. Hvem vil sige, hvad vi skal? Vi skal til Olivia Rodrigo-koncert. Vi skal gøre det uden med Olivia. Nej, vi skal der. Vi skal gøre det fuldstændig med Olivia. Det er fordi, vi kommer i Olivia-pitnis. Men ikke... Olivia Rodrigo. Vi skal altså høre Arti Arti. Hey, hvad har du lavet der, Bjørn? Lille kryds. Jeg har det, man kalder ved op og slås. I skulle se ham den anden. Jo. Han er helt færdig. Fuck. Han har ikke tænder tilbage. Nu til sådan. Hvordan skete det? Hvad skete der? Det der sker, det er, at vi kommer op og toppen over en ølbong. Og jeg prøver at forklare ham, at det der det er min bong. Så siger han nej, og så siger jeg... Og så rammer han så tilbage, desværre. Ja. Men han skulle ikke diskutere ham. Han lå ned. Ja, altså han både lå ned, og der var noget med, at han blev hentet i en ambulance, og så har jeg sagt så meget. Fuck. Det var der noget med. Shit. Ja, det var ikke det gode. Hvor var det sejt. Ja, men det er fordi, jeg synes også, det er sejt. Og det er det, jeg har passet på. Ja. Har du mere? Skål. Ren. Ja, men fanden er Freja? Freja. Det er Freja. Nej, det er ikke sjovt. Det er simpelthen ikke sjovt. Hvordan har du det med, at Noah har været oppe og slås? Men han er bare... Over en ølbong? Det er fordi, at der var en dreng, der lagde på mig, så gjorde han sådan. Fuck, så både et ølbong og Maria? Shit. Det var mest af mølbongen. Ej, løg du lige før så? Nej, det er nu. De her dage har jeg gjort andet end at tage planer. Så popper de og finder på som systemer. Har det helt fint, har det fornemt. Jeg er jo Roskilde, lad mig lige høre jer synge en gang. Jeg har svært på at kende dag, men jeg kan se på folk, de gerne vil kende dag. Ring kutume til ritual til sædvan. Og for hver dag der går, men så bliver det kun bedre dag. Men jeg føler mig lidt rastløs, så jeg flakker bare rundt som bare rast. Jeg havde ikke engang lyst til at fest, men det kom af sig selv. Siger det kom af sig selv. Jeg havde ikke engang lyst til at fest, men det kom af sig selv. Jeg siger helt for sig selv. Jeg havde ikke engang lyst til at fest, men det kom for sig selv. Siger det kom af sig selv. Jeg havde ikke engang lyst til at fest, men det kom af sig selv. Jeg siger helt for sig selv. Jeg havde ikke engang lyst til at fest, men det kom for sig selv. Folk kommer brassende og susende, alarmer der hyler, der brænder op i huset. For man må rigtig ikke ryge herind, men der er ikke nogen, som der kan styre dem. Vi har pludselig alle fået dyrinstinkt. Der er brug for pædagog, vi skal hyre en. Og folk de kommer og går, som om det var talkgården. Og alle sammen mangler kort, men der er ingen, der mangler sædler. Hvad siden i går, bror, man lyder kan være hårdt. Jeg siger, nogen har det stramt, og os andre har det bedre. Alle vil gerne hygge, ingen der tager ansvar. Prøv at være i skjul, jeg ved ikke, hvordan de fandt mig. Måske fordi jeg gerne vil blive fundet. Jeg siger, jeg ikke har lyst, men folk er jo ikke dumme med.
jeg siger, du ser sød ud. Ja, du lige gør det nytår, Selina. Og vi er lidt i tvivl om, at vi skal afsted. Ja, 2 timer. Nej, mere. Hvad er klokken? Hvad synes du, Rosie? Skal vi tage afsted til Olivia? Er det ikke først om 3 timer, seriøst? Hvad snakker du om? Er det først om 3? Er det først om 3 timer? Hun er så fucking varm, man. Hvad movien? Hvad movien, bror? Hvad movien? Hvad movien? Bror, man, hvis den her movie bliver lagt ud, ikke? Vi kommer i fængsel. Skål! Kom, movie! Hvad skal vi? Billy Vimmerly. Jeg elsker Roskilde, jeg bliver her. Tak for alt, Roskilde. Tak for alt. Tak for alt, vi bliver her. Vi bliver her resten af året. Jeg bor her på den her mark. Nej. Nej, jeg bor her. Prøv at se, jeg bor der. Eller hvorfor er der stol her? Nøj. Lad os se plads. Jeg troede, det var lidt mad. Det kan jeg slet ikke nå. Hvad? Så er der banken, så er der banken. Hej vloggen. Jeg siger hej vloggen i hver klip, jeg er med på. Hej vloggen. Hej vloggen. Hvad skal jeg? Hej vloggen. Hej vloggen. Hej vloggen. Hej vloggen. Nu er der bong, og jeg ved ikke, måske er der stemning for bonglej, men vi har kun én bong, så I don't know. Men hey, der er bong. Og Line skal have den her bong. Den vlogger til 10, bare kig på. Bong, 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 bong. Okay, bong, bong. Og hvad er det, vi skal ind og se senere? Skal jeg lige filme kameramanden? Bong, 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 bong. Jeg skal lige tænke, hvad synes vi om Rossi år? Det har været sjovt. Der er meget forskelligt vejr. Jeg synes, at det var ret sjovt, men det var i starten. Ja. Nu er det ikke sjovt mere. Nej, men skal lige have kameraet herovre, tak. Bong, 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 bong. Skal jeg holde? Bong, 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 bong. Hvad skal Louise have? Bang, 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 bang. Hvad glæder vi os til i aften? Tør du lige? Booty up, hvad? Booty up, what, booty what, booty what, booty up, hey! Den er god, den er god. Ja, den er rigtig god, den er rigtig god. Han er god, mand. Han er god, mand. Hvad er det, I siger? Hvordan er den? What are those? These are my Crocs. What are those? What are those? Luden bukser på.
lo. Bong uden bukser på. Lo. Bong uden bukser på. Bong. Bong på. Hvorfor? Fordi du ikke kan lide den? Mango. Jeg har lige taget en bong. Er den her? Den er god. Ice tea. Uden bukser på. Lo. Dobbelt uden bukser på. Lo. Bong uden bukser på. Lo. Det er jo dobbelt. Hvad fortynger man, når man har bukserne på? Hvad synger man så? Hvad skal du nu, Habibi? Så jeg kender ikke sangen, hvor man har bukser på. Dobbelt med bukser. Dobbelt med bukser. Ikke okser. Dobbeltbong med okser på. Dobbeltbong med okser på. Lo. Dobbeltbong med okser på. Lo. Dobbeltbong med luks på. Er vi klar, eller hvad? Ja. Vi tæller. Hvem tager tid? Det er altså svært med et dobbelt. Okay. Okay, derovre. Dobbeltbong med bukser på. Lo. Okser på. Blik. Hvor fanden? Er I fucking klar, eller hvad? Dobbeltbong med okser på. Lo. Dobbeltbong med okser på. Lo. Dobbeltbong. Hurra! Hoppa! Hey! If you go in my way, I'm gonna find it all right. No man done and moan. No man done and moan. Vi stakte op til Kitty. Hoppa, yeah! Yeah! Oh my god! Ja, vibrato. Vibrato! Vibrato! Skal du have det? Jeg har vibrato med i min taske. Lukker du nu? Vi står til Kenny, og vi er ved orange scene. Og vi skal til os. Og vi har været hjemme og badet. Har været hjemme og sovet. Vi har været hjemme og spise. Vi har været hjemme og putte. Vi har været hjemme og støde. Ønsker jeg kunne tage en op fra. Det er Jada mix med rap på start og prøver. Ring alarm. Turn around. Bare riv skis ind. Motherfuck. Prøv at holde balance. Over til Nef. Det er en 50-50, om den er god eller dårlig. Ja, Tror du, den er god eller dårlig? Ja. Det siger Nef. Jeg tror, det er dårligt faktisk. Prøv. Hej, vlogger! Yeah! Hey. Igen, forfra. Olele! Okay. Hoppa, vibrator! Hey, rammer vi det der stødning, eller hvad? Jeg rammer Hoppa, ja. Ja. Hoppa, yeah! Ja. Kan vi se det fede, Maria? Ja. De er spadet ind i dag, og jeg kommer til at hælde på noget. Sigt den booty. Maria, kan du noget af det? Næste spørgsmål. 1-10. Hvordan er Marias fødder? 10. Jeg ser meget det der fodting og sådan noget der. Nora og Maria har givet mig herpes. Nej. Kig her. Nej. Nora og Maria har givet mig herpes. Du holder fingeren på det.
Lille baby. Det kan man have til samme svin. Maria. Maria har også været. Maria, hvor er de? Maria, nej, de der var svundet. Jo. Nej, så det kan mig, der herpes. Så det kan mig, Nora. Så går du klam. Det er Noras skyld. Hvor Noras? Må vi sige, den herpes? Det der, hvad det er? Det jeg fik ud, det er, han er fucked. Bye! Vil du se mit herpes? Ja. Nej, hvor er han? Der har vi dem. Nej, det er op på ryggen, op på ryggen. Op på ryggen. Jeg filmer. Hey. Stop. 1, 2, 3! Nej, oh my god. Ej. Fuck. Et blik, nu vil jeg allerede. Hallo, jeg ved, hvad jeg skal for at se så skiller ud, når man filmer på. Jeg tænker mig for sådan en. Jeg synes bare, der er noget. Ja. Hvad tror du Kenny åbner med? Rapazado. Hvad åbner det med din? Booty up. Markus, siger du booty up? Jeg siger booty up. Ja, måske booty up. Også booty up her? Nej, jeg tænker... Shake that booty. Shake that. Hey, you go girls. Hey. Hvem er jeg Kenny med? Jeg føler, jeg har glemt hele albumet nu. Orange freestyle. Booty up. Okay, du kan lige få lov at tænke det. Jeg spørger det over. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Hvad åbner Kenny med i dag? Booty up. Ej, der har sagt det. Hvad åbner Kenny med? Det er til bloggen. Esposando. Ja, der er også hele vejen. Jeg tror det. Hvad åbner Kenny med i dag? Jeg er på skilleret. Reposado. 3 reposado og 3 booty up. Hvad åbner Kenny med til bloggen? Kenny med til bloggen. Hvad åbner Kenny med? Nå, hvad åbner med? Generation Fricassa! Hvad siger du? Chicago Hagen. Sig til mutter, læg. Hvad åbner Kenny med? Er det ikke ham, der har lavet den der filur? Jo, ham der filur. Jeg er ikke lavet lille cowboy. Okay, vi skal tilbage til LH. Ja. Hvad åbner Okay, mig og Maria, vi er blevet... Hey. Maria, det er det, du skal være sammen med mig. Det var det, den du havde. Nej, det er din super grøn. Nej, det er min. Det var da ikke klassik. Den her så. Det havde du. Nej, Det skulle da min så. Nej, hvis jeg ved ikke, hvis jeg holdt. Var det ikke din? Det er min med igen til Maria. Nej, det er min. Jo, det er din. Nej, hør du, hvad jeg Nu siger? har jeg nogen nu. Generation Fricassa! Generation Gassa! Hvad åbner han med? Eller han, eller hun, eller den, eller de? Man ved ikke, hvad det er nu til dags. Mig og Maria, vi... Nej, ikke dig og Maria. Hvad tror du, han åbner med? Jeg tror... Hvad er det, du filmer på nu? Min næse. Og kør din næse. Ja, nej. Det er fordi LH kører sin næse på en meget mærkværdig måde. Gør du? Mærkværdig måde. Det er pisse unormalt at kløse sådan der. Hvad skal du? Det er pisse unormalt at kløse sin næse sådan der. Du er pisse. Hvad sagde du? Ja, hvad sagde jeg? Er du lidt fuld eller hvad? Er du fuld eller hvad? Er du fuld eller hvad? Hvad åbner han med for helvede? Eller hi, eller de, eller dem? Hvad åbner Benny og Chili med? Jeg tror, de åbner med. Ja. Edo babando. Fabiane ringer. Nå, okay. Pomfritter! Hey!
Men der er ikke noget vent, mamma, jeg vil bare samle op. Gør det aldrig. Tag din telefon, mand. Men jeg sætter ikke gøre det godt, at vi ligger her. Guys, men det gør vi også. Vi laver guys, men det gør vi også. Se hvad de gør ved os. Se hvad de pludselig gør ved os. Jeg går helt på døren, man rundt her på bare vind. Men det er altid her, hvor det er, når man gør sin ting. Gør min ting. De vil ikke se, hvad spil, de hopper, tror der hopper man til ind. Man er slu, man er vist altid en sekund, så hopper kommer man sammen, men fuck er det. Man kan se... Okay, tænk på de dage, hvor vi ikke tjente penge, hvor vi stadig så længe. Landsting kick igen, fra jeg åbner mine øjne, er en stilling win-win. Hvis jeg når tilbage i seng, siger jeg tak til Gud igen. Okay, tænk på de dage, hvor vi ikke tjente penge, hvor vi stadig så længe. Landsting kick igen, fra jeg åbner mine øjne, er en stilling win-win. Hvis jeg når tilbage i seng, siger jeg tak til Gud igen. Okay, vi her, hvor vi er hen, øl den længde, tjek om passet, ven og ven. Min frekvens, hvor du tror du er en af chefs. Hallo ven, ryk dig lige, du kan ikke passe en resident. Stadig sammen for sandkassen, B.O. Se din dreng er forrest i klassen, når jeg spændt som en student. Ja, jeg får så at have den passer, 8 let. Man skulle tro, jeg er mexikaner, bror jeg træt. Du må undskylde, hvis jeg gaber noget sagt. Fucking nart, folk de troede ikke, jeg var dansker. Holder hovedet i mine handsker, har altid gjort, hvad der passer mig. Ung 2200'er, stilet det for guller. Skynd mig, du er døren, for jeg har hørt, de venter på mig. Okay, tænk på de dage, hvor vi ikke tjente penge, hvor vi stadig så længe. Landsting kick igen, fra jeg åbner mine øjne, er en stilling win-win. Hvis jeg når tilbage i seng, siger jeg tak til Gud igen. Okay, tænk på de dage, hvor vi ikke tjente penge, hvor vi stadig så længe. Landsting kick igen, fra jeg åbner mine øjne, er en stilling win-win. Hvis jeg når tilbage i seng, siger jeg tak til Gud igen. Okay. Ja, hvis jeg når tilbage i seng, siger jeg tak til Gud igen. Okay. Ja, hvis jeg når tilbage i seng, siger jeg tak til Gud igen. Okay. Så længe, landsting kick igen, fra jeg åbner mine øjne, er en stilling win-win. Hvis jeg når tilbage i seng, siger jeg tak til Gud igen, okay. Hvis jeg nogensinde mangler noget, er min bror kun ikke halv væk. Hvis du holder mig i hjørnet, er du en, jeg holder tæt. Kærlighed til af min søstre, som der sørger for, jeg med, der ligger tid i. Jeg fortæller mig, hvordan jeg tager mig af mig selv. Du har mit hjerte i dine hænder, aldrig nogensinde tror du glem. Min mor, hun er en